det der for et dyr? Ah, prøv lige at se et monsterdyr. Okay, jeg tror, det var den der fugl, der blev lavet om til det der. Åh, hvor er den sindssyg. Den er fuldstændig sindssyg. Halløjsa, Svik her, og velkommen til endnu en omgang Modded Ark Survival Evolved. Anunnaki-mod og alt muligt andet herinde på vores lille bitte server, her hvor Sirk og jeg vil hygge os med at teste det her mod af. Fordi at vores normale moddede server jo bare ikke ved, som vi vil. Sidste gang, der fik vi tæmmet en djævelens masse dyr, og jeg har optaget det her, før den video kom ud, så jeg har ingen idé om, hvad I har valgt at komme med forslag til, men, men jeg glemte faktisk et dyr, for jeg glemte faktisk, at jeg også lige havde en lille skildpaddebørge her, en Carbonemys, en skildpadde, som jeg havde tæmmet, den står her og hygger sig lige så rigtig godt. Ja, og du er også med i familien, ja. Level 27 skrald, men vi tæmmede jo bogstaveligt talt alt, der var på øen. Jeg har været lidt i gang efter, fordi ja, vi skal i gang i noget, vi skal i gang i noget planteri, skulle jeg til at sige, noget afgrøder, noget drivhus og sådan noget. Det er ikke fordi, jeg har ikke været i gang med at bygge drivhus, men jeg begynder at bygge fundamenter, det kan I se her. Og jeg har allerede sået de første ting, som så den indeholder frø, men ikke noget, som den mangler lige noget vigtigt, nemlig noget gødning. Og jeg tænkte lidt, at jeg kan huske, at der er noget med, at man kan, hvad hedder det, man kan få sådan noget super noget, super gødning sådan noget. Kan I huske det inden for den anden måde? Det er det, der er fordelen ved at spille det andet. Og jeg har lært en hel masse engrams, og nu kan jeg ikke huske, det er den her. Jeg tror, det er sit pension, men vi tager lige og bygger begge to her. Dem skal vi bruge alligevel. Vi kan lige godt bare bygge og bygge og sådan der. Så må vi lige se. Så skal vi have sat alle de her maskiner op, skulle jeg til at sige. Det bliver sindssygt. Structure, seedbench. Vi tager lige den her. Okay, lad os så se. Hvor kan vi sætte dig, bandit? Du kan stå der. Jeg er ikke sikker på, mit craftingrum er stor nok i virkeligheden. Ikke med alle de der arbejdsstationer, vi skal have med alle de her mods, vi har på. Nu tager vi lige og bygger dem. Det er ligesom første skridt. Sådan der. Og den er heldigvis en anden farve. Det er rigtigt. Det er super. Så prøver vi lige at se, kan vi sætte noget herinde? Jeg bliver nok nødt til at bruge pladsen herinde under trappen også. Tager vi lige. Jeg tror ikke, jeg kommer til at bruge det her særlig meget. Structures Plus. Jeg er ikke så vildt begejstret for at bygge i det. Fordi hvis modde går ned, så forsvinder alle mine bygninger. Og den her, den har jeg skal være helt ærlig, ikke helt styr på, hvad den kan crafte. Det er ikke sikkert, den kan crafte noget som helst endnu. Lad os lige kigge. Nej, der er ikke noget i den nu. Jeg har ikke lært det. Og jeg kan se, at jeg har fået nogle flere levels. Hvad skal vi op på? 500 nu, og så begynder jeg at køre liv på. Men nu skal I bare se noget, fordi jeg har nemlig lært at lave sådan en blå bandit her. En builders helmet, og nu skal I bare se. Prøv at se, hvad der sker. Okay. Jeg var sådan rimelig sikker. P. Press P. Okay, det gav ikke lige nogen mening. Pas. Jeg var helt sikker på, at det skulle være et eller andet med, og så kunne jeg bære meget mere. Skal vi se en gang. Hvorfor kan jeg ikke? Hvad kan den? Okay. Nå, okay. Det, jeg ved ikke. Men jeg synes, jeg ser da mega awesome ud med sådan en byggehjem. Og vi bygger lidt i øjeblikket, så det er vel fair nok. Okay, den kunne ikke lige det, jeg troede, den kunne. Jeg ved ikke lige. Så skal vi se her. Så har vi har noget af det her. Og jeg tror, jeg har noget af et skab også. Fordi det er jeg lidt af ude efter. Vi skal nok bruge noget poop. Og det ser meget godt ud. Det er fordi, jeg så nemlig en video med en udenlandsk YouTuber, en, der hedder Slipgator. Jeg ser ret meget en, der hedder Slipgator, det skal jeg indrømme. Skal vi se her engang. Nej, ikke det. Landbrug. Fortærbar, tror jeg det er. Afføring. Vi skal bruge noget afføring. Så kan vi lave sådan en. Yes, det skal vi have gang i. Vi skal ud og have fat i noget afføring. Herude. Kom så, dinoer. Poop. Poop. Vi mangler så afgjort en poop-maskine. Det kan. Har du? Nej, du har ikke været dygtig. Altså med alle de dinoer, vi har. Der! Hvor er du god. Sådan der. Så fik vi samlet dig op. Har du lagt en lille poop? Nej. Hvorfor kan jeg ikke lave en poop? Nu skulle jeg bruge mere end en. Jeg tror faktisk kun, jeg skulle bruge en, skulle jeg ikke? Vi prøver lige at se, om jeg ikke bare skulle bruge en. Fortærbar. Afføring. Vi skal bruge tre. Nej. Hvorfor ved I aldrig, når jeg vil have det? Altså, det er jo, det duer simpelthen ikke. Kom så. Poop en gang, for vi skal i gang med at have gang i det her. Der var en poop.
Det er min egen pup. Sådan der. En dodo-pup. Hov, en dodo mere. Hov, jeg har... Fik jeg ikke tæmmet? Jeg prøvede faktisk at tæmme en dodo. Hvor blev du af? Er det dig, der går rundt der, som ikke blev tæmmet alligevel? Det tror jeg faktisk. Den er nok vågnet op. Det betyder ikke så meget. Kom, kan du pup? Pup, pup. Åh, ja. Jeg ville egentlig lige have tæmmet den, for jeg tænkte, vi skulle også tæmme også en lille dodo, en lille hyggedino. Men det skulle vi så ansynligt ikke. Jeg ved ikke om... Kunne du pup, måske? Ej, vi mangler virkelig, virkelig sådan en pup-maskine. Det gør vi. Åh, der var lige en mere. Sådan der. Må ikke... Jeg håber lidt, at det her kan klare det. Jeg skal lige se. Jeg er ikke sikker på, at jeg vil bruge det her. Sådan der. Lad os se. Vi prøver igen. Afføring. Yes. Bingo bango. Og dem her... Og det tager mega lang tid for den at producere den der. Jeg ved ikke lige... Og vi kan godt beholde hjælpen på, mens vi går og bygger her. Det kan vi godt. Så kan vi lige smide alt det her overskudsagtige af. Åh, der var mange sten der. Og læder og... Og vi skal kigge den frem igen. Men jeg har lært nogle forskellige ting. Jeg skal lige se en gang. Nogle Anunnaki-ting og... Den der kunne være meget. Vi har ikke krystal nok. Vi har ikke rigtig nok krystal. Jeg har også lært at lave... Og vi har kibble table har vi lært at lave. Og alt muligt. Jeg har lært at lave alt muligt. Men jeg ved ikke lige... Nu skal vi se engang, hvordan ser det ud her hos dig. Okay, du er stadig i gang, eller hvad? Åh, den er gået i stå. Det er det der. Det er rigtigt. Jeg skal... Nej, den kommer der. Okay, den er bare mega lang tid. Det ser ud som om den var gået i stå. Bim, bim, bim. Sådan der, venner. Sådan der. Så kan vi lige gå ud, og så kan vi få sat den på. Og så kan vi nemlig begynde at producere de her magical et eller andet. Sådan der. Nu er der gødning på. Det eneste, der ikke er, det er drivhuseffekt. Og jeg håber lidt, at det ikke er nødvendigt for at kunne dyrke dem her. Men jeg har plantet... Jeg havde to frø, så jeg plantede de her to med dem. Og så har jeg plantet noget almindeligt loungrass, og så har jeg plantet nogle narcoberries. Og så kan I se, der er plads til endnu flere, og vi skal nok få brug for dem. Jeg leveler lidt op. Vi er lavet level 60. Yes. Level 60. Ved I, hvad det betyder? Det betyder, nu skal jeg lige se en gang. Og ikke at spå. Spinosadel, venner. Og den skal fremstilles inde i smedjen. Det bliver mega awesome, hvis vi kan lave den altså. Jeg skal lige se en gang. Hvad mangler vi? Okay, vi mangler en hel del ressourcer. Det kan vi simpelthen ikke. Jeg ved, at der er silikaperler ikke så langt herfra, nede på bunden. Så spørgsmålet er, om jeg ikke bare skal tage ud og... om jeg ikke bare skal tage ud og få fat i de ressourcer, vi skal bruge, og så vende tilbage lige om et øjeblik. Så vi ses. Og jeg er tilbage igen med min mega fede gule hjelm. Yeah! Og jeg har været ude og fået samlet materialer. Jeg har fået lavet noget mere gødning. Få samlet nogle flere af de der frø, vi skal bruge, og sat det over. Altså, så må vi se, om de kan bruges til noget. Men jeg tænker lidt, at jeg tror faktisk lige, at jeg tager den her af, og så tager jeg min almindelige hat på igen. Yes. Og så skal vi se, kan vi lave en spinosadel? Ja, det kan vi. Og får vi lige lavet den. Og så skal vi altså på tur, venner. Vi skal på tur. Ej, hvor jeg glæder mig. Jeg glæder mig til at se, hvad den her spino kan, og så håber jeg virkelig, at den overlever den her tur. Man ved aldrig med mig. Åh, der fik vi lige... Jeg tror, jeg booster min movement speed endnu mere. Fordi ja, det er rigtig dejligt at kunne være hurtig. Kom så her, bad ass spinosaur. Og lad nu være med at sige, at den sadel ikke passer. Okay, du får lige noget mere melee damage. Du får meget mere melee damage. Og så skal vi nok pumpe dig lidt med noget liv også. Jeg skal se, hvad du ellers skal have. Hvilken vej skal vi gå? Hvor skal vi tage hen? Jeg tror, vi tager herover. Og vi skal lige kigge ned en gang, inden vi bare kaster os ud i... Se, der er noget derovre. Der er en almindelig spino derovre. Lad os gå over og se, om vi kan nakke den. Det håber jeg lidt, vi kan. Der er ikke så langt. Og der har vi sådan en der, vi også tæmmet. Men den gider vi ikke at kigge på nu. Nu går vi herhen, og så prøver vi lige vores spino af mod en almindelig spino. Jeg synes også, den her spino... Okay, der døde de, eller hvad? Så er den der. Vi slår nok out af dem simpelthen. Ah, hvor syge er man. Bingo, banko. Der fik vi alle sammen levels her. Lad os lige se en gang. Jeg tror, vi giver dig lidt. Det er jo helt sindssygt. Hvor er den vild, den her. Jeg havde snakket med Cirk om... prøv lige at se den der fugl der.
Den skal vi altså ikke slå ihjel. Den er fugl, den skal vi ikke slå ihjel. Prøv lige at se, hvad det er for en fugl. 5. Super Trank Gun. Ej, hvor ser den fed ud. Bang. Okay. En klar fejl, det der. Svig. Hvorfor har du ikke din Super Trank Gun fremme? Det var den, jeg skulle bruge. Der står jeg skyder på den. Ej, man, hvor dumt. Okay, hvad i alverden var det? Okay, hvad er det der for et dyr? Åh, prøv lige at se et monsterdyr. Okay, jeg tror, det var den der fugl, der blev lavet om til det der. Åh, hvor er den sindssyg. Den er fuldstændig sindssyg. Fuldstændig. Og det er min så også. Min spine er også fuldstændig sindssyg. Okay, men det ser ikke ud, som om jeg gør nogen skade på den overhovedet. Der gjorde den lidt skade på mig. Og vi går bare fuldstændig berserk her. Kan I se det? Men jeg ved ikke, om det er meningen, at jeg ikke skal kunne slå den her ihjel, eller hvad? Åh, nej. Kan vi... Er det sådan en eller anden, vi ikke skal kunne klare? Hvad? Okay, jeg forstår ikke helt lige det her. Ja, men om den graver sig ned i jorden. Okay, den er væk. Den er ned i jorden. Vi skal have mere melee damage på her. Vi skal have mere melee damage på. Hvor blev den af, den der? Okay, det er virkelig, virkelig mærkeligt, det der. Det må jeg sige. Hvor blev den af? Der har vi også en badass. Vi har også en badass Spino derhenne. Men hvad level er den i mund? Skal vi lige gå hen og... 265. Vi går hen, og så siger vi hej til den. Halløj. Jeg ved ikke lige, hvad det andet var for et dyr. Det var altså virkelig, virkelig mærkeligt. Det var selvfølgelig lidt uheldigt. Sådan der. Okay, det tog ikke lang tid. Rip den. Okay, hvorfor... Hvad er det, der har spyttet mig i øjnene, så jeg ikke kan se noget nu? Okay, du får lige lidt mere liv. Du får meget mere liv. Jeg skal være sikker på, at du ikke dør. Ah, det var det irriterende. Okay, der er noget, der står og slår på mig her. Det finder vi os ikke i. Den er lige der. Jeg kan godt lige ane den. Sådan der. Farvel til dig, Dilo der. Åh, hvor er det fedt det her. Mega fed Dino. Hold da op, mand. Den gør bare fuldstændig cray-cray. Der slår bare alt ihjel. Ah. Så... Vi skal nok... Ja, du er virkelig en badass. Slap af. Nu giver vi bare på munden, gør vi. Lad os se. Hvad har vi herhen? Har vi noget spændende herhen? Vi slår bare ihjel. Vi skal bare slå ihjel. Jeg kunne godt tænke mig en flyver. Det skal jeg blande om. Det havde været mega fedt, hvis jeg nu havde tranket den der. Hvis man kan det. Ja, du dør også, dig. Som vi tæmmede i den første episode. Okay. Sådan der. En great jackie, hvad det så end er. Det kan være, at jeg skal prøve at undersøge lidt mere omkring de her. Nu har vi i hvert fald også fået... hvad er det, der står nu? Hvad er det, der tror? En kombi, eller er det en Pego Max, eller hvad er det? Okay, vi løber lige frem her. Jeg ved, hvad vi gør. Vi giver den her lidt mere movement speed, når det er. Fordi den er en lille bit smule for langsom. Sådan der, vender vi rundt. Haps, haps, haps. Pego Max. Going down. Det giver dig noget movement speed. Sådan der. Er det bare mig, eller synes I ikke også bare, den her mega syg? Jeg synes, den er sindssyg. Og det fede ved den her er, at den er også rimelig sindssyg i vandet. Den kan i hvert fald godt bevæge sig og kæmpe i vand. Det er ikke helt så bange. Det er jo ikke helt ufarligt at bevæge sig rundt her. Der er altså rimelig mange farlige ting og dinoer og... fisk og monster og sådan noget der. Vi hopper lige hen, og så tager vi lige det her. Altså, jeg håber virkelig ikke, at jeg kommer til at bygge der, hvor ham der cirka, han troede, han skulle bygge. vi tager alt. Sådan der. Hvorfor står du og siger sådan der? Sådan der. Op igen. Vi kigger lige, hvad fik vi der? Vi fik nogle Anunnaki Poison Arrows. En lille kikker, det har vi. Mere cementing paste og... Okay, og vi fik... en arbejdstegn til Trike, og vi har fået en arbejdstegn. Vi har fået nogle blueprints. Meget fedt. Det er egentlig okay. Ja.
Altså, jeg har ikke set... Altså, ud over den der fugl, jeg var så dum, så jeg fik skudt på. Så den lavede så om til noget andet, eller hvad det var, der skete. Det er jeg stadig ikke helt klar over. Så har vi ikke set noget mega spændende. Altså, ikke sådan mega spændende-agtigt, synes jeg. Vi svømmer lige herover igen. Og kigger lige og ser, om der er noget. Åh, hvor er den fed, den er. Jeg har altid godt kunne lide spinoer. Det er ikke fordi, jeg særligt tit har haft en, når jeg har lavet de her sæsoner her. Men det er fordi, de som regel er et dumt sted, som er svært at få øje på. Vi fortsætter lige vores fest her. Lad os lige drøne ind her og se, om der er noget spændende her, end vi skal have tæmme. Mere badass, tror jeg. Vi holder lige øje. Nu tror jeg efterhånden, jeg har fået boostet den her så meget, så vi godt kan klare en, der også er et højere level end... Okay, jeg kan ikke se noget som helst. En bjørn! Skal vi bruge en bjørn til noget? Og en skildpadde. Hapse. Og hapse. Oh, den ser også mega fed ud, den der. Jeg ser du altså ret fed ud, den der spino der. Hvad level er den i? Jeg synes, den ser flot ud. Oh, jeg kan ikke lige få øje på den. Forsvandt den ud igen. Hvor blev det af? 510 badass spinosaur. Nu kommer den op. Jeg tror, den har fået øje på os. Nej, det havde den ikke. Den hygger sig bare derude i vandet. Kan I se det? Jeg gider ikke tæmme flere spinosaurer lige nu. Og det kunne være, at vi skulle have haft sådan en poop-maskine med hjem. Ja, men det blev så ikke til noget. Farvel med dig. Lad os løbe herop. Okay, hvad er det der? Hvad er det der, der står derhen? Vi skal nu den her gang så sørger vi lige for at have den rigtig fremme, ikke? Kan vi pløfte ned? Yes. Jeg har ingen idé om hvad det er. Lad os komme hen og se hvad det er. Er der noget farligt her i nærheden? Ikke umiddelbart. Hvad er det? Er det en drage eller hvad? Det er en eller anden, jeg ved ikke. Lad os se en gang. Vi tager lige noget kød her. Der er masser af kød. Ikke så meget prime måske, som jeg godt ville have. Og så ser vi lige, så håber vi, at du er en kødspiser. Dup. Ser du ud, som om du er en kødspiser? Ja, det ser lidt sådan ud. Og det ser også ud, som om, at vi kan få den inden for en overskuelig fremtid. Så jeg tror bare, jeg holder området her safe. Og vi kan lige starte med at gå herhen og tage det der. Sådan der. Der er ikke noget af det der, der går rundt derhen, der får akro på den måde. Der var det. Og det er bare en æggetyv, tror jeg. Ja, jeg tror, jeg holder bare området safe. Og så ses vi lige om et øjeblik, når vi har tæmmet den der mærkelige fætter der, som jeg ikke ved, hvad er. Så vi ses om et øjeblik. Jeg er tilbage igen. Der skal selvfølgelig lige være sådan en Karno, der lige kom blæsende derinde. Farvel, Karno. Og jeg tror først også, at vores dino er tæmmet lige om 2 sekunder. Altså, så skal jeg da lige huske at tage det der drop der. Okay, du er død, eller hvad? Lad os lige tage det der drop der. Lad os lige se. Annuller. Vi har tæmmet den. Mega fed dyr. Jeg har ingen idé om, hvad... Alt muligt lækker. Hvad i alverden er du for et dyr? Den kan vi bare ride på. Er det en, der kan flyve? Det er en, der kan svæve. Den at flyve, det vil nok være at overdrive en lille smule. Hvor er den fed! Det er de her nye dinoer. De her monster. Det er en monster dino. Vi har fået en mega monster dino. Vi skal lige have dig med. Spino. Du har ikke så meget mad på dig, eller hvad? Hvad siger vi til det? Jeg er ikke helt klar over... Spiser du ikke det her? Du får lige noget mere milde damage, tror jeg. Okay, hvor er det, du går sådan her mok overfor? Jeg bliver nødt til at undersøge det her, for jeg tror ikke bare, at det er... Jeg tror, de kan nogle ting, dem her. Jeg tror, de kan lave sig om og sådan noget der. Nu tager vi lige og tager ud til vores ø, som er hvorhenne, Svik. Hvis vi gør sådan her, så sker der ikke noget. Er det ikke, hvor er det, vi bor henne?
Nu bliver jeg helt i tvivl. Hvad for en af øerne er det nu, jeg har valgt at flytte hen til? Og det er en fugl-agtigt. Det her. Vi bor lige her. Golden Dodo er lige foran os. Og så satser vi lige på, at vi har vores badass Spino med. Jeg satser på, at den godt kan klare turen. Ja, ja, det kan den sagtens. Den er sindssyg, venner. Den er sindssyg dyr. Hold da op, det er nogle vilde tames. Du har jo for lidt lov til, hvis du... Sådan der. En Raytheon. Raytheon, den ser mega sindssyg ud. Åh. Hold da op. Mega sindssyg. Vi parkerer lige vores Spino her, og så skal vi altså lige have kigget på... Så skal vi lige have kigget på den der. Ja. Jeg kan godt lide, at man ikke skal lave sadel til dem. Ja, vi kan godt lige tage den der ved. Lad os lige se en gang. Hvad havde den egentlig af stats? Okay, meget liv. Eller det har den jo så ikke. Men det får den stille og roligt. Livet er på vej op, ikke? Mere melee damage, 142. Okay, og så kan vi sætte os op. Okay. Og hvad kan vi så trykke? Hvis vi trykker C. Okay. Rolig nu, Svik. Rolig nu. Og jeg tror lige, vi går lige lidt væk her. Jeg tror lige, vi skal herhen. Så I lige det? Hvad var det for noget? Den skød ligesom et eller andet. Ah, hvor er den fed. Vi prøver her. Kan vi så... 132. Det var ikke, fordi det var ikke noget, der lige... Jeg synes, den virker en lille smule bugt. Okay. Okay, du kan godt nok komme med et ordentligt brøl. Okay, jeg tror også, det er det. Det er det, vi kan sige om dig. Det er, at du kan komme med et ordentligt brøl. Og fordi, det er ikke fordi, at du giver særlig meget skade i hvert fald. Hold op. Nå, kan vi let med dig? Okay, den er ligesom... Det er ligesom sådan en svæver. Det er ikke en rigtig fugl. Den flyver ikke sådan med vingerne på samme måde som en rigtig fugl. Den svæver opad. Det. Mega awesome. Mega awesome. Endnu en ny bandit til vores samling af banditter her. Den er sådan, den er lidt buggy i forhold til, at den går lidt ned gennem jorden. Nej, vi skal ikke hen og slås med dig. Men nu har vi endnu en ven til samlingen. Hold da op. Og den har ikke noget køn. Den er heller ikke køn. Det er ikke en han eller en hund, det er ikke køn. Det er ikke noget, man kan breed på. Den spiser lige nu på livet løs, så den kan blive for fuld liv igen. Yes. Ja, hvad, vi skal give dig noget kage. Kan du finde ud af at bruge kage? Ser jeg lige en gang. Det kan godt være, at det er det, den spiser i virkeligheden. Jeg ved det ikke lige. Vi prøver lige at se en gang. Vi fik alle mulige lækre sager her. Og epic chitin bukser, det skal vi også lige have på. Det skal vi også lige have på. Lad os bare lige få styr på det. Lad os se en gang. Hvad har vi på? Hvad fik vi der? En rustning. Yes, på med den. Og på med dem her. Og så har vi skyggebøf. Okay. Og den forrådner. Okay, det er noget med, at man kan se om natten. Fedt nok. Nu er det meget sjældent, at jeg skal kunne se om natten, fordi jeg som regel jo optager i dagslys. Men vi kan putte den på vores lille skildpadde, så vi skal huske at give den navn. Og så putter jeg lige noget alt andet her. Jeg skal snart have gang i at organisere her. Pile, våben, gear, mere gear. Uncommon lands, den kan vi godt putte dernede. Armor. Det var meget fedt faktisk med sådan en der, i stedet for vanddunken. Jeg vil putte det der ind. Jeg tror aldrig, vi kommer til at bruge det. Bum. Og de her to blueprints lægger jeg lige derinde i første omgang. Og den der skulle vi heller ikke bruge. Og så har vi sådan noget der. Yes. Og så har vi... Så putter vi alt muligt andet. Og det skulle... vi putter lige det her. Og vi putter lige det her ind her. Yes. Sådan der. Og dem her putter vi ingen steder. Dem kommer vi ikke til at bruge. Og den der smider vi også bare lige væk. Jeg skal også lige se. Jeg har også selv fået en masse levels jo. Hvad kan vi... Jeg har slet ikke givet mig selv levels. Det kan være, at vi er nået op til... Ja, det er vi. Vi er i hvert fald blevet level 70, og vi er også blevet noget mere. Den der lille tur der, sammen med vores... Sådan der. Level hvad blev vi? 75 er vi blevet, og nu skal jeg lige se noget, fordi jeg skal lige se, om vi kan lave en tele... Nej, det kan vi ikke, men vi
vi skal jo lære med første svik. Ikke? Teleporterpad. Yes, det har vi lært nu. Og så skal vi bare lige se, hvad den koster. Den koster alt. Den koster lige præcis noget af det, vi har. Men vi skal have lavet gang i fabricatoren, og vi skal have gang i at lave nogle teleporterpads, så vi bare lige kan... Åh, den står bare derovre og hygger sig. Åh, mega, mega fedt. Sindssygt fedt afsnit, det her, vil jeg sige. Det er lang tid siden, jeg har hygget mig så meget herinde i Ark. Vores monster badass Spino, den er rimelig rå. Jeg ved godt, at der findes dinoer, der er endnu mere rå. Dem skal vi nok også finde og få tæmmet. Og så har vi fået den her helt nye flyvedrage fætter ting, som ser awesome ud, og som skal have noget navn. Tryk på like-knappen, hvis I godt kan lide den her modded serie, så jeg får et idé om det, og I kan også vise det ved at skrive en kommentar, det må I også rigtig gerne. Og ellers så vil jeg bare gerne have, at I passer rigtig godt på jer selv, og har en mega fed dag, og så ses vi. Hej hej!